taekwondoens svar på Lionel Messi. Et teknisk unikum, som på YouTube har begejstret flere 100.000 med sine evner. Han er dansker, og så er han bare 8 år gammel. Selvom man kun er 8 år, kan man sagtens indgyde respekt. Herhjemme er der ingen der kan give ham modstand. Og det er der faktisk slet ikke i hele Europa. Og have en målsætning om store sejre. Det er OL 2 gange, og VM 6 gange, og EM 5 gange. På YouTube er der videoer med Frederik, som ophøjer ham på linje med andre store sportsstjerner. Nogle videoer har flere end 100.000 klik. Tommy Mortensen er seniorlandstræner, men også personlig træner for Frederik og mærker interessen. Nu er der lige været VM i Korea, hvor trænere og landstrænere fra andre lande kommer hen og kontakter en, og de kan, er det ikke dig, der er med ham, den lille der fra YouTube? Men videoer som denne gør det også svært at finde modstandere i Europa. Hvis Frederik tilmelder sig en vægtklasse, så kommer der ikke ret mange andre. Derfor er han 4-5 gange om året på træningslejre i USA. Og med både personlig fysioterapeut, kostplaner og op mod 20 timers træning om ugen, så fylder taekwondo meget. Jeg bliver altid træt af det. Det er min yndlingssport. Frederik er netop som den yngste nogensinde blevet optaget i taekwondoens Hall of Fame. Det er den officielle Hall of Fame. Det er taekwondoens Hall of Fame, og det er altså, jeg vil lige sige, det er ikke for børn, men det er det jo så. Og når man nu er så berømt, så er det jo godt, at mor kan hjælpe med at opdatere de 3.000 venner og fans på Facebook. Så skriver jeg nogle gange, og så skriver min mor også nogle gange, når jeg er ude i seng. Her på DR Sporten slår vi fra os igen i morgen. Tak for nu.